Hej det samme. I morgen læser vi Parashat Ekev. Og jeg tror, at hvis man skulle opsummere hele afsnittet med en sætning, så er det, I skal følge Gud, elske ham, og så vil I få det godt. Det er stort set det hele. Jeg er ikke nødt til at læse mere. Det er den sætning på mange, mange forskellige måder. Torn gentager det fra enhver vinkel, og hvordan det bliver godt for jer, og hvor dårligt det bliver, hvis I ikke følger Gud, hvor godt bliver det, når I følger Gud. Det er indholdet. Og der kommer en lille overraskelse ind i den lange beskrivelse, når i kapitel 10, hvor det beskrives meget, meget tydeligt, det er, at du skal, hvad er det Gud forventer for os? Og nu Israel. Hvad kræver Hashem din Gud af dig? Alle at frygte Hashem din Gud, at vandre alle hans veje, og at elske ham og tjene Hashem din Gud af hele dit hjerte og af hele din sjæl. Og nu vil det ikke løse et problem, hvorfor Toren det er bare, at det er så nemt. Det er en ting. Men Toren her, som fortæller beskriver nemlig den idé, ideen om, at man skal elske Gud, i en lang beskrivelse, som taler om forhold mellem os og Gud, så står der en sætning, som går lidt ud fra den almindelige tekst. Gud beskriver sine evner som, eller Moshe beskriver Guds evner som Gudens Gud, Herrenes Herre, den store, mægtige osv. Og hvordan kommer det frem? Der skaffer den faderløse og ingen ret, og elsker den fremmede. Så han giver ham brød og klæder. Hvordan kommer Guds storhed til livs? Det er med at tage sig af de svage og de fremmede. Det er stadig Gud, vi taler om, så det passer fint i vores stil. Men her går Toren lidt til en spor af sidespor. Mens alt handler om forhold mellem os og Gud. Og her siger Toren, at I skal elske den fremmede, for I har været fremmed i Egyptens land. Et afsnit, hvor det taler hele tiden om forhold mellem Gud og mennesket, så det er en gang, man går den sidevej, og det er, at man skal elske den fremmed. Toren taler her igen og igen om, vi skal elske Gud, og så ordet elske kommer igen kun en gang, og den handler om den fremmed. Så vigtigt er det for Toren at understrege, at man næsten sammenligner forholdet, vi har for Gud, til forholdet, vi har for de fremmede. Det tror jeg, vi skal tage til os i den dybeste forståelse. Udover at selvfølgelig vi kan tale om Gud i mennesket, at elske det menneske som sig selv og sin næste, det er at elske det guddommelige ved den. Men Toren siger, at det kommer i spil, når det handler om den fremmede. Fordi det er faktisk ret nemt at elske din næste. Men at elske den fremmede, det er noget, som er lidt mere kompliceret. Toren taler om den regel masser af gange. Der er debat om, hvor mange gange står der i Toren, at man skal elske det fremmede. Det er den regel, som står flest gange i Toren. Og det er ikke, fordi vi er bare bedre til det end nogen andre, men tværtimod, fordi vi ligesom alle andre mennesker knokler og har det vanskeligt med det. Og det er grund til, at Toren skal understrege det igen og igen. Men Toren sammenligner også nu, det at elske den fremmede, med at elske vor Herre. Det er der, hvor vores kærlighed til vores Herre kommer i prøve. Går vi af Guds veje? Det begynder med den måde, vi tager os, er de fremmede. Der, hvor det er ikke nemt. Det er det største opgave, som vi har, jeg tror, i hele verden. Vi har det i forhold i Israel med de forskellige grupperinger, og selvfølgelig med Israel og naboer. Vi har det herhjemme. Vi har det i Europa, hvor man taler hele tiden om de fremmede forhold, og hvordan vi skal sørge for os selv og beskytte os selv af de fremmede. Det er ikke noget nyt. Det har man gjort i mange tusind år.
Toren kræver for os, at de skal begynde at håndtere det først og fremmest med kærlighed. Og det er især rigtigt for os som jøder, som har selv prøvet det i så mange generationer at være de fremmede. Vi har været fremmede i Egypten, vi har været fremmede i Europa, vi har været fremmede så mange steder. Og når vi er en del af majoriteten, så skal vi sikre, at vi ser fremmede, agerer med kærlighed, fordi det er der, hvor Gud prøver os. Shabbat shalom.